Hej, jeg hedder Morten. Jeg arbejder på Center for Kommunikation og Undervisning i Hillerød, og det er sådan en som mig, der kan hjælpe dig med at finde det helt rigtige værktøj, hvis du har svært ved at læse og skrive. I Danmark er det jo sådan, at hvis man har en varig funktionsnedsættelse, det kan være, at man er ordblind, det kan være, at man har autisme eller ADHD, eller har nogle andre udfordringer, så har man faktisk krav på at få hjælp af sin kommune. Vi ved godt, at det nogle gange kan være rigtig vanskeligt at finde frem til, hvem det er i kommunen, der kan hjælpe dig. Derfor er vi rigtig glade for, at Clearly har gjort den her vej lettere. Hvis du går ind på Clearlys hjemmeside og klikker på priser og bevilling, har du mulighed for at indtaste navnet på din kommune, hvorefter du vil kunne se, hvem det er, du skal henvende dig til for at få den rette hjælp. Når man henvender sig til os, så foregår det på den måde, at vi sammen tager et møde, hvor vi taler om, hvordan du oplever udfordringerne i din hverdag. Det kan være i privatlivet, det kan være på jobbet eller under din uddannelse. Og derefter søger vi en bevilling hos kommunen på det, så du har glæde og gavn af værktøjet i mange år fremover.